Okay, så er vi på vej op til, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men vi skal op på et bjerg nu her. Jeg er nede i Italien, har været der cirka en uges tid. Det er ikke sådan et kæmpe bjerg, men det er forholdsvis stort. Jeg tror, vi kan måske lige se det hen over hækken her. Det bjerg, der er derude, det skal vi op på toppen af. Så det er en forholdsvis god tur, og der er et par grotter på vejen og så videre. Så jeg tænker, at jeg tager jer med op på processen, og så prøver vi det sammen. Så nu går vi lige så stille op af, og en af de ting, man tit ser her i Italien, det er vinmarker. Indtil videre så er der stadig asfalt, vi går op på. Men det kommer til at ændre sig. Så jeg er selv ikke i en voldsom god form, så jeg synes allerede, at det begynder at blive lidt hårdt. Men tager det stille og roligt, og så skal vi nok komme op på toppen. Og så tager vi nogle pauser en gang imellem, når vi har brug for det. Hvis I lytter efter nu her, så kan I høre chakaderne. Hvis du skal ned til Italien, så kan du lige vente til den her lyd, fordi de er næsten overalt. Hvis der er tre, så sidder de i det. Så sidder de og skraber, når der er nogenlunde vejr. Så det skal man vente til, når man ligger nede ved stranden. Flot udsigt, flere vinmarker her. Se det deroppe. Jeg skal prøve at zoome ind her. Det der på det bjerg deroppe, vi skal ind. Så der er stadig et stykke vej nu, må man sige. Der er forholdsvis lang vej, faktisk. Se, her har vi et af de der forladte huse, som sikkert har været et rigtig lækkert hus. En fantastisk udsigt ud over søen. Men det er forladt. Der bor ikke nogen her, og det bliver lige så stille bare mere og mere smadret. Her er bare stå og stå og stå. Så det er ærgerligt. Det er rigtig ærgerligt, og jeg kampsveder helt vildt efterhånden. Når faktisk jeg begynder at svede, så stopper jeg ikke rigtig igen. Så det bliver fantastisk. Jeg hader det, men sådan det. Sådan er jeg åbenbart bygget, i hvert fald med den konti, jeg har lige pt. Så. Men smuk natur, som altid. Så, nu har jeg fundet et lille skyggested på vej herop. Det begyndte at gå en del mere op ad bakke og gå væk fra asfalt til sådan noget grus her og så videre. Og fordi at det regner så meget i nat, så har vi simpelthen vand, der løber ned her. Så løber det åbenbart hen der. Og så ned i skoven der videre. Så jeg har et sted lige at stå og køle lidt af her i skyggen. Lige få lidt at drikke, inden vi skal videre igen. Det er hårdt der. Så er der god udsigt igen, er du sindssyg. Det er endnu bedre end sidste gang. Ud over hele byen her. Fantastisk smukt. Så er vi hen ved det første skilt, jeg lige har fået øje på her. Det er La Rocca, det hedder. Sådan det hedder. Efter hvad jeg kan se, så er der 2 kilometer igen på gåstand. Så nu er vi snart ved at være deroppe af. Så skal vi bare op af alle de der dimser deroppe. Så en sjov lille historie engang. På vej herned herfra, så tror jeg, min mor smed en plastikpose ud i skraldespanden her. Fantastisk for skraldespand, ikke? Det var så bare, jeg glemte, det var, at nøglen til vores hytte lå i bunden af den der skraldepose der. Så da vi var et godt stykke ned, så blev vi nødt til at løbe tilbage efter den skide nøgle. Så whoopee! Som I kan se her, så fokuserer jeg på det, yes. Danger! Med andre ord, at man må ikke gå ind i grotten. Og hvis man gør det og går derind, så tager Bartolino Kommune ikke ansvar for, hvad der end kan ske med en derinde. Så jeg har været en del gange, der plejer ikke at være noget smelt faren derinde. Kan vi se noget? Ja, vi kan godt se en lille smule på kameraet. Se, om vi passer på, at der er sådan nogle store og fald ned. Hvis man går ud herover, så mener vi, at vi kommer ud til en lille udsigtstop.
Der skal man så passe på, fordi at der går det bare lige ned. Hvis man kommer løb ned her, så er der en god chance for, at man løber direkte ud i døden. Så jeg kan sådan set godt forstå, at de har sagt det på eget ansvar det hele. Kommer man ud her, så er der bare drop ned. Så går den ikke længere. Så man skal passe på. Lige et hurtigt glimt fra grotte nummer 2 her, hvor man skal gå ind. Nu ser jeg her, vejen her, den er sådan lidt speciel nu her. Klippestykker vi går på, som går op ad her, så heldigvis er der skygge herinde, så nogenlunde, så det er fantastisk. Så ja, der er en grot mere, man kan gå ind i. Hvis ellers man ikke lytter til, hvad Barolino du siger med, at man ikke må gå derind. Cirka 5 minutter efter, så er vi oppe på toppen af bjerget her. Det er dejligt fladt. Og så er vi gået hen her til stolper her, der holder os ind til udkigspost her. Lige nu der kigger vi ind over Garda by. Og der er forskellige ting her. Jeg prøver at zoome lidt ind her. Der er sådan en lille rund parkting derovre. Det er sjovt, det hele er sådan miniatyragtigt herfra med biler og huse og det hele. Men det er Garda by det derinde. Der er gade deroppe og så videre, hvor man har is og restaurant og jeg ved ikke hvad, havnen og det hele. Det er vældig smukt. Også det er ikke det bedste kamera, jeg har med til at tage billeder herfra, men jeg håber, I får en lille smule idé om, hvor smukt der er heroppe. Så nu prøver vi lige at gå over til den anden side, hvor vi ser ud over Badolino. Hvilket er det sted, hvor vi køber flest isdessert, fordi de har nogle fantastiske isdesserter med jordbær og alt muligt lækkert, så der prøver vi at smule hen nu. Igen, så er Barolino skide bange for, at vi gør et eller andet dumt og kommer til skade, og de får skylden, så... Men hvis vi kigger ud over her, fantastisk udsigt. Jeg kan også se hernede her masser af campingpladser. Vi lige prøve at gå ud over her alligevel, selvom vi ikke må. Hold fat i jernskiltet her. Så den campingplads, der er lige her. Det er ikke vores campingplads. Og forbi her, det er heller ikke. Og så igen, så har vi det der lille tårn der, det vil sige herfra op. Og så ikke helt lige så langt op, som kameraet går, men der er vores campingplads. Så badebroen, der ligger... Så jeg prøver at kigge på billedet her. Den badebro ikke sidder nederst der. Det er den, jeg bader ud fra. Når jeg bader hernede. Så det. Nå, men som I nok kan se, så er vejret, det er ikke fantastisk godt her, ikke? Det er sorte skyer, jeg kan begynde at høre lidt torden og så videre. Så jeg tror heller ikke, at man begynder at komme ned her, inden at regn og torden kommer alt for meget herover. Så ender det bare med, at få et lyn i hovedet lige pludselig. Det vil ikke være så sjovt. Det vil jeg faktisk gerne undgå. Jamen, jeg tror, det var det. Jeg vil sige tak herfra. Det kan være, at I lige får en lille statusopdatering på vejen ned. Men ellers så er det alt herfra. Denne vlog her. Op på La Rocca her i Italien. Imellem Vigardosøen. Den her kæmpe sø her. Ferskvand. Det er fantastisk. Og den ligger imellem, som I nok måske har regnet ud. Badolino og Garda. Eftersom jeg viste jer begge byerne. Så det er smukt. Vi går ind igen her på det sikre, og så går vi hjem. Tak for nu. Der er en hulfærge derude. Nej! Okay, et sjovt lille faktum, hvis man kommer herop. Hvis nu man går ind i græsset, så flyver det op med græshopper over det hele. Det er sjovt, fordi uden bare sådan på vej herop, har jeg ikke rigtig set nogle græshopper. Jeg tænkte, det er nok fordi, at det har regnet så meget, at de er væk. Men nej, de har stadigvæk. Flyv op over det hele, når man går her. Så der er masser af græs hoppe op på La Rocca af en eller anden grund. Det er altså ikke noget, jeg ser så tit hernede udenbart. På vores campingplads eller andre steder. Men La Rocca, der er der godt fuld af dem. Helt åndssvagt. Jeg var ikke så heldig, var jeg ikke. Jeg nåede at komme ned, inden det begyndte at regne. Nu er det begyndt at regne, så tager lige så stille til. Så ja, det bliver vådt her. Jeg står lige under et stort træ, så...
Men jeg gik desværre lige, jeg prøvede at tage en anden rute på vejen ned, og så gik jeg desværre lige forkert sted. Det kostede mig en 10 minutters tid, og nu er det begyndt at regne mere siden da, så... Jeg bliver nok godt og grundig våd, inden jeg kommer hjem, men... Et eller andet sted, så er det bare dejligt afkølende, så... Men det forhindrer mig lidt i at filme så meget, når jeg... Han har sagt, går ud i regnen. Det er ikke just et vandtæt kamera, så det er nok de sidste for vloggen her. Tak for nu, det var skønt at have med, og jeg håber, I har nydt det. Og eventuelt få inspiration til, hvis I engang kommer til Italien. Det område her, der var torden med igen. Og på Stibjerget her, det er altså en rigtig, rigtig god tur. God det at gøre det enten sådan tidligere om morgenen, inden solen bliver alt for varm. Eller en overskyet dag som i dag. Men det er selvfølgelig flottest en solrig dag. Oppe på toppen, så... Yes, tak for nu. Hej hej.